Action. Og velkommen. Velkommen til Monk på TV. Jeg er John, en gammel tosset YouTuber, der går og optager videoer og lægger ud på YouTube. Den er 10:05, det er sådan lige lysnet lidt udenfor. Så jeg tænkte på at lave den her video nu. Den er om, jeg har simpelthen betalt sidste afdrag på min Asus ROG gamer laptop her. Og nu skal jeg ikke stå og... Men ja, det har jeg simpelthen betalt i dag. Jeg beklager lyden, det er det der spil City Skyline. Klokken er 10:05. Jeg startede klokken 9:40. Det vil sige, at jeg skal simpelthen starte 21:35 eller sådan noget lignende. Skal jeg stoppe i aften, så har jeg spillet 12 timer igen. Jeg har lige udvidet mappet, men jeg har fået et nyt kort for de byer, så bygget tre små landsbyer og sådan en lille bus. Sådan en landsbysbus. Jeg ved ikke, hvad sådan en bus, der kører ud på landet. Havde ikke en landsby? En landbus. Det hedder en landbus. Yes, men det er der noget at fejre, så det skal vi have et glas saftevand. Jeg har ikke mere cola tilbage. Jeg har besluttet mig for, at her i maj måned, jeg køber ikke, jeg tænker at købe 14 store colaer, sådan billige nogen til 7 kroner, og så købt 14 og sådan saftevand. Det gør jeg simpelthen ikke lige mig, fordi jeg simpelthen har haft ondt i ryggen de sidste par dage. Det har også noget at gøre med min overvægt, fordi min krop er blevet så stor og akavet, og det belaster jo min ryg helt vildt, og jeg er blevet tung. Meget af min vægt sidder jo på overkroppen. Eller på maven. Det belaster jo min ryg særlig meget, så jeg kommer heller ikke særlig meget ud nu og får motion og sådan ting. Så det er ikke lige nu, jeg skal sidde og drikke 20 liter cola hver måned og 60 liter saftevand. Jeg tror nok ikke, der er så meget sukker det her, men det er også noget at gøre med mine penge. Det er jo noget at gøre med, at jeg har betalt sidste afdrag nu på den der gamer laptop her. Jeg har simpelthen 600 kroner fast om måneden. Og hvis jeg ikke bruger nogen penge på min kassekredit bare her i maj måned, jamen så har jeg jo de penge ekstra oveni. Så har jeg måske 75 eller 100 kroner ekstra. Oven i de 600 kroner, så har jeg måske næsten 700 kroner ekstra. Og det er lige det, jeg har brug for. At min økonomi kommer i en positiv udvikling, det er, at jeg starter med at have så 700, det går ind på, ja, nu har jeg jo ikke kommet igennem maj måned nu, men jeg har i hvert fald 600 kroner ekstra. Og så har jeg lidt ekstra for min kasse, selvom jeg køber for 700 kroner på min kassekredit, så har jeg ikke brugt alle penge. Jeg betaler jo over 2.500 på min kassekredit. 500-600 kroner er renter, så jeg har måske 1.700-1.800 kroner til rådighed, efter jeg har betalt en afdrag, så selvom jeg bruger 700 kroner på min kassekredit, så er det jo stadig sådan, går den stadig 1000 ned. Men jeg har en lille smule saftevand tilbage. Jeg nu bare laver min saftevand lidt tyndere, så kan jeg jo nok få det strukket til rigtig lang tid. Jeg har også en her lige åbnet. Så putter jeg bare en lille bundskvat i. Jeg har også fire, der er helt fulde. Jeg har da i hvert fald saftevand, hvis jeg lige fortynder den lidt til over 14 dage. Så det vil jeg gøre, så vil jeg komme igennem maj måned, og så kommer vi frem til juni. 1. juni, så er det blevet rigtig sommer, og så har jeg 700 kroner ekstra, og så måneden efter, så har jeg 300 kroner mere igen. Fordi jeg er færdig med at betale det der campingudstyr. Jeg havde noget campingudstyr på 1.500 kroner sidste år, som jeg ikke fik betalt, fordi der hvor jeg købte på kredit, de fik aldrig deres penge. Så kontakter butikken mig næsten et år efter og vil have deres penge, og så det måtte jeg jo lave sådan en aftale. Så jeg har yderligere 300 kroner ekstra fra 1. juli, og det er så oven i de 700 kroner fra juli, så det er 1.000 kroner. Så hvis jeg heller ikke bruger nogen penge på min kassekredit i juni, jamen så har jeg måske 1.100 kroner fast.
Det gør det på de næste 2 måneder, at min økonomi kommer i en rigtig positiv udvikling. At jeg faktisk har 1200 kroner ekstra til 1. juli. Og så løbende resten af året, så vil jeg få 50-75 kroner ekstra måned, hvis jeg fortsætter ikke at bruge min kassekredit. Og så 1. januar her, snart om et halvt år, så betaler jeg sidste afdrag på et rigtig gammelt, dårligt online-lån. Det er jo det video, jeg laver. John venter på bedre tider. Så er vi nået her på min betalingslinje her. Så er vi nået til 1. januar 2021. Så er det lån færdigt. Så mangler vi bare min kassekredit. Og så er det 2 sidste lån på 2x50.000. Ja, så fik jeg også lige købt det der gamer keyboard, men det er altså færdigt til december. Det når vi også bliver færdigt inden, så der sker nogle rigtig mange gode ting. I når det er lidt over 200 måneder. Jeg tror, det betaler sidste afdrag til december. Det var over 10 måneder, så... Så der sker en masse gode ting med min økonomi fra nu af. Altså ikke for mig. Altså fra 1. juni. Jeg har jo ikke fået nogen som helst penge ekstra. Men fra 1. juni begynder der at ske nogle gode ting, som jeg har gået og ventet på. Det er faktisk, så er jeg så småt ved at komme ud af min gældsfælde, som jeg har siddet i over 4 år, 4,5 år nu, siden februar 2016. Men der er lige på i år nu, men der kommer nu fra her fra juni, juli, så begynder det at være der, jamen, så har jeg så småt penge til min normale hverdag, så hvis jeg har 2-3.000 om måneden. Så når jeg begynder at have 2-3.000 om måneden til rådighed, så begynder jeg igen, at jeg bare kan gå ned og handle i Netto og sådan ting. Jeg har selvfølgelig ikke mange tusind kroner, jeg kan gå ud og shoppe og sådan ting. Ikke endnu. Det kommer også at gå nogle år endnu. Men nu er vi på vej. Men nu vil jeg bare, yes, have en rigtig god fredag og god weekend. Jeg skal lige bare stoppe, det er min landsby her, jeg bygger der. En lille bit landsby. Yes, skal vi stoppe her med dejlig udsigt over mit telt her. Yes, cut.